Ishavet smelter, og mens de fleste almindelige mennesker ser det som en kæmpe katastrofe og hele symbolet på klimaforandringerne, så giver det enorme muligheder for stormagter som USA, Rusland og Kina. Danmark fylder måske ikke så meget på jorden, men drejer vi planeten lidt og tager et kig på Arktis, så er vi faktisk en stormagt. Da Grønland er en del af rigsfællesskabet, er Danmark nemlig et af kun 8 lande, der er territorier i Arktis. Arktis defineres lidt forskelligt, men en definition er, at det er alt det, som ligger nord for den nordlige polarcirkel. Størstedelen af området er dækket af ishavet, der også bliver kaldt det arktiske ocean, men det tæller også dele af landene Canada, Grønland, USA, Finland, Island, Norge, Sverige og Rusland. Når isen smelter, vil det give plads til nye handelsruter, som kan forkorte sejltiden fra øst til vest med flere dage. Det gælder for eksempel Nordvestpassagen. Det er den her, som har skabt kontroverser mellem USA og Canada. Canadierne mener, at passagen er deres, og at de derfor bestemmer, hvem og hvad der må sejle igennem. USA mener på den anden side, at passagen er international farvand. Og den her, Nordøstpassagen, som især kineserne har interesse i, den bliver kaldt for Polarsilkevejen, og Kina har store forventninger til den nye rute til Europa, der har vist sig at være over 13 dage kortere. Og så er der alt det, der sker under vandet. Faktisk helt under jorden. Undergrunden i Arktis er nemlig propfyldt med olie og gas. Helt op til 30% af jordens uopdagede naturgas og 13% af olien ligger her. Arktis er altså big business. Derfor har Rusland oprustet gevaldigt og bygget nye baser i området. Og så er der Kina, som kalder sig selv for en nærarktisk nation. Det er der dog delte meninger om. Kina forsøger at blive en storspiller i Arktis gennem investeringer for milliarder af dollar i blandt andet udvinding af olie og gas. Det har vækket amerikanerne, der i mange år ellers ikke har haft det kolde nord øverst på dagsordenen. Selvom det er årtier siden Danmark gav amerikanske soldater lov til at slå sig permanent ned i Grønland. Under den kolde krig byggede amerikanerne så med Danmarks accept Thulebasen som et slags fremskudt fort mod missilangreb fra Sovjetunionen. Og ligesom under den kolde krig er det Danmark, der bestemmer udenrigspolitikken i Grønland i dag, selvom grønlænderne i de senere år i takt med en stigende interesse for hele den arktiske region har krævet mere medbestemmelse. En medbestemmelse, som grønlænderne blandt andet vil bruge til at forhandle med USA om det amerikanske militærs gøren og laden i Grønland. Skibe har altså allerede sejlet de nye søveje, baser er blevet bygget og mineraler og olie er blevet hævet op i jorden, men det er klimaet, der bestemmer, hvornår det arktiske regnskab kan blive gjort op.